særlig rundt. Men altså, det opdager du nok på et tidspunkt. Rolig, Candice, for søren da! Ej, den hest, stikker af, den stikker af! Rolig, Candice. Det gør noget godt for, at vi fejler der. Goddag. Ved I, om der bor nogen her, der hedder Michelle? Det er veldig selvfølgelig, jeg har ikke. Hej, hello. Er det dig? Jeg har sgu ikke så langt hår. Har du det? Men jeg vil gerne. Ja. Nej, jeg har godt lige fået at vide, at jeg skal tage en kig lidt efter. Jeg er blevet bestilt til at komme her i dag. Michelle. Jeg ved ikke, om du ved, hvem jeg er. Nej, det er nok også, altså, mange af jer kan nok godt kende mig. Fordi jeg er sådan en form for en celebrity. Jeg er sådan en, jeg har med Dansk Rideforbund at gøre. Og her i Dansk Rideforbund, der kan man så ringe efter Ruth, som jeg hedder. Og så kan jeg komme ud, hvis der er nogen, der ligesom synes, der er lidt problemer med dem, eller der er et eller andet. Og så ringer folk til Dansk Rideforbund, så kan jeg sende Ruth ud, og det er jo så blevet bedt om. Det er godt. Ja. Og hvordan kan det være? Det ved vi ikke. Det er simpelthen, altså, for det første, du har et par veninder. Nu ved jeg ikke, om du kalder dem veninder længere. Ja. Og så sidder der en, der er meget uskyldig lige her ved siden. Jeg er meget uskyldig. Ja, nok ikke helt lige ved. Men hvis jeg skal lige have fat i et par ting, ikke også? Og den ene af dem, det er jo så dine dyr. Jeg har så taget mig den frihed og lånt dem begge to. Jeg har lige farvet hesten en lille smule. Men ellers så det er godt nok dem, jeg har med. Og det er jo selvfølgelig Boris, kan I nok se. Han er med overalt. Og I gør ikke noget i armen lidt, fordi han bøv. Han kan ikke høre en skid. Det gør han ikke. Og det er jo så en ting, ikke også? Det har fået at vide opdragelse. Michelle, det duer ikke noget for dig. Der skal du lige have nogen, ikke også? Fordi det er noget med ham Boris, at han er døv, ikke også? Og nu skal det godt være, at jeg ser det. Skal jeg lige få dig til at holde Candice. Ja. Godt, så det er jo lidt det problem, men nu tror jeg, med, at jeg ligesom også kunne vise det. Jeg har hørt, at du kan ikke bare sige til, om han skal lægge sig. Nej. Vi er nødt til at bruge noget tegnesprog. Jeg vil gøre lidt ned på gulvet her, fordi så er der også lidt plads til mig. Og så har jeg hørt, at du bruger sådan noget, lidt, hvad siger du? Det virker ikke. Du er simpelthen nødt til for eftertiden, det er godt. Jeg kravler du ned, og så op med benene, og så siger du lidt der, Boris. Så kommer det til at virke. Det skal jeg prøve. Ja. Det glæder vi til. Ja. Skal jeg have Candice? Det bliver spændende. Ja. Og Candice, den er der jo også lidt problemer med. Ja. Altså, du har været på modemesse, har jeg hørt. Ja. Og der var det, så ringede med til, at de kunne prøve at komme og prøve at tage en tur på Candice. Det dur bare. Det er Michelle, hun har det bare problemet, og hun opdrager ikke endnu. Det er bare sådan, Candice, du nu stille, siger hun. Og det hjælper ikke noget. Og så er der noget problem med noget galopvandspring. Ja. Og der er så også lige nødt til at have fat i noget godt, fordi det skal vi jo styr på. Ja. Og det vigtigste godt er, når du skal lave galopvandspring på hesten, så er det altså ordentligt lige at sidde på sugekoppen. Det er godt, så du ligesom hænger fast i sadlen. Og så trykker du den fremad. Så skal det nok gå galop for at se på. Ja. Det er godt at være til, at både Boris og Candice, de er jo sådan broer, hvide med mørk. Og der var så, at ham fyren der, han lige havde en finger lidt ved at sige, han kan godt lide, fordi jeg er fandme bange for, at hun bager hår på mig en dag. Men de også skal være broer. Så selvfølgelig skal jeg nok lige tage fat i det. Nå, men da du er afsted der på modemesse, jeg har jo også lige reddet en hestløb efter nu. Så I forresten derovre, fordi der er kommet noget. Jeg ved ikke om vi kender den, du kan godt se, at jeg er udstyret med John V. Det er ridderværden, der hedder han John Witt i går. Ja, og han er altså bare noget helt specielt, og ham er det, hvor hun var helt ægte med. Ja, jeg er tosset med John V, ja. Og så tænkte jeg nemlig nu, når jeg kom her i dag, at du er noget modverden, og godt tænkte, jeg har fundet på noget nyt.
Og det her, det er simpelthen den helt nyeste skabning af en V-udskæring. Og så tænkte jeg, om ikke du kunne tænke dig at bruge. Ja, fordi så får vi lavet sådan en fisk-tur. Ja, det var rigtig gammel. Super dejligt, super dejligt. Nå, men ja, så hørte jeg lige med, at hun nævnte måske lige noget med, at du ikke kunne nok undre dig lidt over noget med nogle gaver. Ja, lidt. Jeg ved, hvad de blev med. Ja. Men de har ikke snydt dig. Fordi de har knoklet. Du har et stort ønske. Det ved vi. Og det har de knoklet lidt for. Derfor så vil jeg så gerne have vist dig, hvad det er, de har knoklet med. Hvis de ellers lige kan tage sig sammen. Så må jeg komme og hjælpe dem lidt. Så kom lidt. Jeg tror, du bliver glad ved, det gør jeg. Og det passer lige i farverne. Ja, det gør. Simpelthen. Og nej, så er nogen, der tænker, kan jeg vide, om hun er en af dem der ligger og sover i en kiste om natten? Det er ikke. Det er meningen, det skal stå op, som det gør nu, og det er selvfølgelig fyldt med John V. Jeg synes, du skal gå hen og prøve at åbne det. Fordi de kan, og med, de har jo så været i gang med at lave det her skab til dig. Og indeni, der sørger mig også lige på overraskelser. Ej. Og hvor, ja, der kan du vist se noget fra ham, den broge der. Hvad er det fra ham, den broge? Årligt. Ja. Og Så der er en lille pakke mere. Skal jeg pakke den op nu? Ja, tit lidt nysgerrig jeg jo til. Ja. Ja, men er alle heste. I heste. Og den kan jeg så lige nævne for dig, det er så fra nat. Og Mads. Det er fra dem alle sammen, ja. Den fanger jeg godt. Den kom lidt roligt. Ja. Jeg gør det. Ja! Det er ægte John V, det der. Det er. Ej, var det godt. Ja, det var lige sådan en bitte pakke der fra dem. Ej, tusind tak. Jeg ved slet ikke lige, hvad jeg skal sige. Og det er ikke lige noget, for vi er ikke færdige. Så du må godt lige sidde ned i 2 minutter igen, hvis du lige synes, at det begynder at blive lidt varmt herinde. Og giv mig det der. Nå, men altså, der er jo selvfølgelig, Michelle, det er ikke nok. Der er jo ikke bare lige et par ting på listen over det her med dig. Du har nogle meget bekymrede veninder. Ja. Og det er noget med den bil, du har. De er sagde med helt tryg ved, at du ligger og kører rundt i den. Og så fik jeg jo at vide, at der var sket et uheld for ikke så længe siden. Nå. Ja. Det var noget med, at du var ude og køre lidt ræs med en fyr. Du troede nok, han var sådan ret lækker, det er ret lækker. Hun troede ham her fyren, han var lækker. Det gjorde hun. Så den skulle lige have lidt Rebecca, den bil der, ikke også? Så fik den ellers 180 derude af. Indtil du fandt ud af, det var politiet. Ja. Nej, det er altså ikke, det er sgu ikke skide godt. Altså, vi skal lige have overholdt de der fartgrænser. Det bliver enige om det. Men så skal du lige, fordi så tænker jeg, hvad gør vi så? Det koster jo en bøde. Det gjorde det. Ja, og det betyder så begynder Ruth at tænke, hvad gør vi så? Måske skulle vi jo i noget karriereskift. Jeg tænker, hvad kan hun være god til, hvad kan hun være god til? Så har jeg hørt en fuld sving om noget med, at hun måske godt kunne tænke sig at være landmand. Ja. Og det har jeg selv lidt svært ved at se for mig. Det har jeg. Det er rigtigt. Det er rigtigt nok, ja. Altså, så gjorde jeg jo det, at jeg gik på Facebook. Og der fandt jeg så din profil inde. Og der var nogle forskellige billeder. Jeg har lige taget min nye taske med her. Og, ja, nå, det er det, jeg tager ikke noget. Men altså, det ene af dem, ikke også? Det er... der er rigtig mange billeder, du fortæller mig at sige. Ja. Og mange af dem, det er så nogle, hvor man ligger bare ved i solen. Ja, lige lidt. Og derfor så har jeg ikke, fordi det bekymrer mig lige, inden jeg går i gang med det her med karriereskift. Det bekymrer mig godt nok til det gjorde. Jeg kan så fortælle dig, det her med sådan en UV-indeks, det er skide farligt. Ja. Derfor så har jeg en idé til dig, ikke også? At når for eftertiden, Michelle, at du gerne vil have taget nogle billeder i bikini, du behøves det ikke. Du behøves altså ikke at have bare ben. Nej. Ja, det er lige vist. Ja.
så have det uden noget tøj. Og i bund og grund, så ser jeg faktisk, så rigtig fikst ud, når man gør det. Det skal du slet ikke, det gør du bare for eftertiden. Ja. Men der var også andre billeder, vil jeg sige. Nu gør jeg dem lige færdig. Bare så I får det sidste. Der var også andre billeder. Jeg så nogen, med du har sådan med at lave sådan en kysmund. Sådan der. Og jeg ved ikke rigtig, jeg synes sgu ikke. Jeg kan godt hjælpe dig lidt med de der som modelbilleder. Og nu er der nogen, der begynder lige så stille at hive nogle ting ud herovre. For vi skal simpelthen en gang i et fotoshoot. Nå. Ja. Og i det her fotoshoot, der kunne jeg så godt tænke mig, at vi tager fat i det her karriereskrift. Ja. Med landmandskema der. Ja, du kan se, at vi har fået et majskolber ind, og der er halmballer og noget traktorværker derovre. Og så ved jeg ikke, om pigerne de ville være søde og komme med Michelles tøj. Du kan selv vælge. Hvad er den ene af dem, du vil på? Ej, det ved jeg da godt ikke. Vi kan også se, skal vi se, om vi kan finde noget andet. Vi prøver lige med noget andet, så. Der kom det, men det tror jeg, vi skal have dig smukket i det her. Lad os lige få dig herover til et fotosæt op. Michael. For det hele, fordi det der inde på Facebook, det så sgu noget skidt ud, det gjorde. Du skal have gummirejser overalt på, du skal have den her fine skjorte på. Super. Skal jeg ikke lige det der, den her skal du på først? Du skal den her på først. Det er sammen ikke ud af hendes fine hår. Jeg vil lige hjælpe med at knappe her. Det er sådan noget med trykknapper, det er nemt. Og ubekvemt. Og mange af jer er nok allerede begyndt at tænke, det bliver lidt svært for hende at leve op til 8. Og det er faktisk ikke, fordi jeg har gjort så meget hjemmefra. Jeg har smasket en lille smule i hovedet. Og ellers så er det faktisk naturligt, det hele. Og så står den ned i buksen, ikke også? Jo, det kan godt være. Der er en ingen bomstål. Nej, jeg synes, det bliver meget flot til den sekretæren. Ja. Hallo? Ja, vi skal sætte konen lidt op på stoppen på eller et eller andet. Og det er ikke, hvad skal vi... Er vi ude i noget med... Skal vi starte med halmballerne? Ja, vi laver ligesom nogle forskellige, ikke også? Halmballerne, jeg tager lige konen i. Ja. Og hvis nu I tager en halmball hver. En til dig, og en til mig her. Så har vi nok set de her, hvor de her 6 damer her, de har en blomst i munden. Ja. Det har vi selvfølgelig sørget for til dagens sandhed. Så fast det godt. Så sørger det for at få blomsten i munden. Og så skal vi ned, Michelle. Du følger efter mig. Det er godt. Hvor har du kameramanden henne? Den står der. Det er vigtigt, at du kigger op på kameramanden. Så er det godt. Så er det altså den her i munden, Michelle. Og så ned på maven og op med flyvelen. Så gør det på samme vis. Og så kigger du. Er det ikke mere? Godt. Det var lige blevet fast, så kan du bruge det der. Det kan du nok ikke. Helt sikkert. Jeg tror, at vi skal lave det udenfor. Så du kører bedre billede. Ja, det kan vi gøre bagefter, hvis det er. Ja, du må gerne så, du må også godt få en af dem her. Jeg har på, du tog på brystet, det var vildt. Ja. Nå, væk med dem. Så kan jeg, vi skal have et trækpunkt, og der har vi kun en. Så jeg får sætte. Der er vigtigt, du sætter den ned på den, og så skal du slænge dig ind over på en flexet måde. Ja, pas nu. Kan du ikke lige... Jeg kan nok vise. Ja, tak. Man kan selv vælge, om man sidder foran eller tilbage. Jeg kan bedst lige sidde baglæns. Så lige ned med numsen, gør jeg godt. Så kan man lige have en hånd bagpå. Og så ligesom vi justerer. Ja. Er med? Ja, det tager lige en gang, tror jeg, så er vi sikker på at forstå. Det er så, han har. Ja. Og til 6 uger kom, til 6 uger, ja. Ja. Der var vist noget, vi skulle tage fat i der, hva'? Det gør vi med konen. Nå. Ja, det var da ellers rigeligt. Fordi jeg synes, der er lige... Hvad skete der med den trumpe der? Jeg tror lige... Så en fod op for konen her, så kan du have den her med. Skal vi ikke slå nogen ned? Og så
skal det bare en foder på konen, og så kysmund. Og det er vigtigt, du gør ligesom mig. Det prøver vi en gang. Men jeg får det noget, der er. Jeg tror, det er det, der giver sig. Kan du undvære? Ja, det må jeg gerne. Ja, det er sødt. Og så op med munden, ja. Rigtig godt. Rigtig godt. Det var de billeder, du skal tage. Og jeg har nogle problemer med det der kysten der. Ja. Hvad gør jeg så? Så skal jeg godt give kurset. Det er godt. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Det kan altid finde nu, men det er så godt nok klar. Når nu det skal være. Må jeg gerne hoppe af det her? Ja. Det er godt klar. Nå, men altså det der, Michelle, der er heller ikke så meget mere fra min side. Så jeg tager hæften med mig igen. Og så regner jeg med, at I lige holder øje med dem. Super, super.